Har det altid været fodbold, der har været det hele for dig? Ja, det har det altid været. Der har ikke været nogen tvivl i mit sind. Det skulle være fodbold. Det var ikke skole eller uddannelse. Det var ikke det helt store, det havde at sige i mit liv, det må jeg sige. Hvad er din bedste kamp? Min bedste kamp? Puh, det ved jeg sgu ikke. Det, der står klart lige nu, det var mit første mål mod AGF på hjemmebane, hvor vi vinder 2-1. Det var en god kamp. Hvad er din største oplevelse med fansene? Ja, det er nok, da jeg scorede mit første mål også, eller da vi overlevede. Det betød noget for dem, og det betød noget for os, kunne man sige. Vi har fået et spørgsmål fra gårdsdagens profil, Henrik Dalsgaard. Det lyder, hvordan er det at spille sammen med så stor en profil som Henrik Dalsgaard? Men du på reservehold? Eller Superliga? Nej, det... Jo, men Dalsgaard, han... kæft, mand. Jo, det er selvfølgelig stort, og jeg er meget ydmyg omkring det. For jeg har selvfølgelig et stykke vej op til Dalsgaard, det er jeg udmærket klar over. Det er en meget stor ære at spille medalje, det skal der ikke have sådan nogen tvivl om. I morgen, der er det så Niklas Hellenius, der er dagens profil. Har du et spørgsmål til ham? Ja. Hvordan er det at se United gang på gang ind over Arsenal i tabellen?